Gustav Wang, det blev til en anden plads ved dette års DM i enkelt start. Prøv lige at sætte nogle ord på din præstation. Min præstation, den er, ja, det var nu hvad jeg kunne køre til. Altså, jeg har været gennem en længere operation, så jeg har trænet 3 uger op til, så at køre på en anden plads, det synes jeg er helt perfekt. Altså, og så er det min holdkammerat, der slår mig, så det er helt fair. Jeg prøver lige at tage os igennem det her forløb. Du har været igennem en operation, og nu ender du så på en anden plads. Hvor tilfreds er du egentlig med din præstation i dag? Jeg vil sige, jeg er ikke helt tilfreds. Altså, det rullede sgu ikke helt, synes jeg, men jeg gjorde det bedste, jeg kunne, og det nu løb og kørte, og der er ikke andet, jeg kunne gøre. Hvordan var fornemmelsen, da du kørte ned af startrampen? Følte du dig godt kørende i dag? Det skal jeg sgu sige, men nej, det gjorde jeg faktisk ikke. Men ja, som sagt, jeg gjorde det så godt, jeg nu kunne, og jeg er glad for min præcision. Du, inden i dag var du forsvarende dansk mester. Nu går titlen så til en af dine holdkammerater. Hvad tænker du om, at Carl Fredrik Bevort, han tager sejren i dag? Jeg har haft den i 2 år. Jeg synes sgu, det er fint, at den går videre til en, der er bedre. Altså, det er jeg ked af. Der er måske muligt VM at køre efter, der må jeg se, om jeg kan sætte trøjen der i stedet for. Og så ruten derude i dag. Kan du ikke prøve at tage os igennem den? Hvordan var den at køre? Det var super hårdt fra starten. Starter opad med modvind. Masser af små bakker. Ja. Man kom ud af rytmen. Hele tiden synes jeg, der var ikke meget rytme på den her rute, synes jeg. Tusind tak skal du have, Gustav.